stafetten. Tusind tak, til den her. Værsgo, Ulrik. Ja, han, til Tusind tak. For mig til dig. Tak skal du have. Værsgo. Tak. Du hen. Velkommen til TV Møn-stafetten, som stadigvæk bevæger sig rundt lidt herude på Vestmøn. Det gør den, fordi Jesper Øbo Johansen, du har valgt at give stafetten videre til Anders Skov Nielsen. Ja. Og hvorfor har du valgt Anders? Det er, fordi jeg synes, det er dejligt, at der kommer en herude og starter noget, og der kommer lidt virksomheder herude på landet, og der bliver lidt åben, og der kommer lidt trafik, så ikke alle kører væk om morgenen, for eksempel. Så der også sker lidt i dagtimerne herude. Så derfor vil jeg gerne overrække dig denne. Ja, mange tak. God. Vi er rykket indenfor i varmen her i Anders' nyrenoverede hus. Men jeg glemte lige, at Jesper Johansen, han har sat sådan en tand på, og det må jo være en tand fra en af hans jassikøer. Nu er der efterhånden nogle tænder på. Der er jo også en isbjørnetand. Så den fik han så ikke lige mulighed for at fortælle om, men nu har vi da nævnt den. Anders Jesper, han nævnte, at det er rigtig dejligt, at der bliver lavet nogle arbejdspladser herude på landet, og det er virkelig langt ude på landet. Altså, vi er næsten i sidste række før vandet her, ude på Vestmøn. Det kan ikke komme meget længere ude. Og du er jo ikke særlig gammel, men du har allerede alligevel etableret et autoværksted. Det kommer vi til at snakke rigtig meget mere om. Vi skal høre, hvor du er født og opvokset, og jeg bliver nødt til at fortælle, at jeg jo godt kender dig. Ja, jeg kan jo ikke rigtig kende dig, men det kan jeg godt nu, når vi får snakket her. Så jeg ved, at du er født her på Møn. Ja, det er korrekt. Jamen, jeg er født på Møn og er opvokset her, også her på Vestmøn i Store Lind. Ja, og dine forældre havde en... De havde et landbrug, eller har et landbrug i Store Lind. Så du voksede op på landet med grise? Ja. Og ja, sort fingre hele tiden næsten. Været med? Ja, det har været med i den daglige drift, og hver gang der er lidt ting, der er gået i stykker, og det er forskelligt. Og det er nok helt, det er det hele, jeg startede sig af. Ah ja, så alle maskinerne på gården der, så... Ja, ja, der har som regel altid været noget at se til, og noget at lære, hvordan det hele fungerer. Ja, så du har simpelthen været med at sidde på traktoren lige fra du var helt lille? Ja, stort set. Det er jo stort set kommet ind med modermælken, mere eller mindre. Men du skulle ikke være landmand? Nej, det, for mig var det fascinerende naturligt med teknikken og det hele i at rode med forskellige ting og sager og reparere det. Så jeg gik lidt andre veje. Så vi kan forestille os, at du er simpelthen gået rundt blandt de her maskiner. Kunne din far sådan noget? Kunne han reparere maskiner? Ja, det kan han, og laver meget af det selv. Og det er også det, der har inspireret mig. Mm. Og der har jeg brugt mange timer sammen med ham i værkstedet og rodet med ting og sager. Ja. Så du vokser op og går i skole henne i Damsholde? Ja, henne på Møns Friskole. Ja. Ja, og det var det er nok mere eller mindre allerede dengang, at det hele er startet, og startede med at skille ting ad og finde ud af, hvorfor det fungerer og hvordan det fungerer. Hmm. Så det er stort set lige fra de små klasser af. Så der er det faldet noget naturligt. Så hvad har din skolegang været? Jamen, jeg tog på efterskole efter afsluttet af folkeskolen. Efter 8. eller 9. Efter 9. Ja. Efter 9. Ja. Ja, så tog jeg på Brødrup efterskole. Er det specielt noget med at bruge hænderne? Nej, det er det sådan set ikke. Det er lidt all-round. Det er idræts efter skole, men... Du kunne godt lide at spille fodbold, ikke? Jo, det var jeg også en del på dengang. Jo, det er rigtigt. Mm-hmm. Så det var, jamen, det var blandt andet det, men der var lidt for en værs med. Så det der med at komme på efterskole, altså det er meget naturligt, når man bor på landet? Jamen, det synes vi jo... jeg blev heldigvis lukket til det, og komme ud i det, og det hjalp mig meget, og det fik mig til at åbne mig lidt op. Mm. Og det var en god måde at komme ud og møde nogle andre på. Det har i hvert fald helt klart været det bedste skoleår, jeg har haft. Mm. Det er der rigtig mange, der siger. Ja, jamen det kan klart anbefales. Det er der ingen tvivl om. Vi skal også lige høre, hvordan var det med søskende? Jamen, jeg har en storbror og en storsøster. Og der er begge bor her på øen også. Så der er ikke nogen af os, der er kommet ret langt hjemmefra. Nej. Min storebror driver et landbrug her på Vestmøn også. Mm-hmm. Og min søster er,
i Surbrugsen i Danmark. Ja. Og så var du lidt en efternøler. Ja, det kan man godt sige. Så du kom på efterskole og synes det var det bedste år, ja, i skolen? Ja, det er der ingen tvivl om. Kunne du have forestillet dig flere år på den måde? Nej, jeg skulle ud og lave noget. Ja. Jeg skulle have gang i hænderne. Det var der ikke så meget tvivl om. Det var vel også første år, hvor du ikke sådan var med i marken og med ude hele tiden? Ja, det var kun weekenderne, jeg kunne sætte til det. Mm. Men det tror jeg tror egentlig, det var rigtig godt for mig på mange måder. Og prøve den del også. Ja. Og vidste du så, at det var mekaniker, du gerne ville være? Jamen det stod rimelig klart for mig, inden jeg tog på efterskole. Ja. Og der var rimelig godt gang i salg af knallert og forskellige ting og sager og rode med det. Som du lavede? Ja, altså. Ja det startede tidligt ud med den del. Så du reparerede simpelthen knallert for dine venner og sådan? Jamen meget for mig selv, og købte og solgte lidt. Og, mm-hmm. Jamen den vej fandt ud af altså, teknikken i ting og hvorfor det nu virkede. Ja. Så det var meget det, der fik mig til, at jeg skulle den vej. Ja. Så der var også en lille iværksætter i dig? Ja, men jeg vil gerne min egen vej. Så snart jeg havde muligheden for det, så skulle jeg da også det. Så hvad er det? Skal man først på skole, eller skal man finde en læreplads, eller hvordan er det? Jeg var på skole først. Ja. Og det var jeg nede i Nykøbing på SELF. Hvad hedder det? SE? SELF? Ja, det hedder SELF. Ja? Ja. Og skal man fra start så beslutte, hvilken linje man vil? Ikke helt specifikt. I starten, det første halvår, er det lidt mere bredt. Det kan både være motorcykler og biler og lastbiler, der går sammen. Okay, der er ikke noget specielt med landbrugsmaskiner? Jo, der var sådan set, der er traktormekanikere var også med. Okay. Så den mulighed kunne også have været, men det var egentlig den del her, der interesserede mig rigtig meget. Så enten knaller der, eller motorcykler, eller biler, eller traktor? Nej, biler. Biler, ja, ja, så det var biler, du valgte? Det var biler, jeg valgte, ja. Ja. Mm-hmm. Og der havde jeg min skolegang dernede. Og jeg kan forestille mig, at du kørte i bil dernede? Ja, da jeg fik kørekort, det havde jeg ikke det første års tid. Okay, du startede som 17-årig? Ja, det gjorde jeg. Mm-hmm. Men ja, så snart jeg havde kørekort, så var jeg kørende dernede. Ja. Jeg havde købt min første bil, da jeg var 16. Du har købt en bil som 16-årig? Ja, så den stod klar til den dag, jeg kom hjem med kortet. Og havde du selv sparet sammen til den? Ja, det havde jeg. Ved at reparere knallerter? Ja, og hjælpe til i landbruget. Ja. Så det er jo egentlig det at reparere ting og sager. Så bilen den fik lov at stå og vente på dig i 2 år? Sådan helt ærligt, eller var den ude at køre lidt? Den var nok ude at trille på gangen. Du fik kørekort, og så måtte du ellers køre. Så kørte du på skole? Ja, det gjorde jeg. Ja. Og var i lære indimellem selvfølgelig. Altså, man skal simpelthen have en læreplads ved siden af? Ja, man skal have en læreplads. Og så er der nogle skoleforløb. Og der er 8 hovedforløb, hedder det. Mm-hmm. Og så jeg stod lærer op på Møns Auto op i Stege. Ja. Hvordan var det at finde en læreplads? Altså går man rundt og banker på og siger, nu skal du det, det gjorde jeg. Ja. Men vi var egentlig, og så var vi sendt ud i skolen i praktik, hvor vi kunne vælge et sted, eller ud og spørge, om der var mulighed for det. Mm-hmm. Og der kom jeg i praktik hos Møns Auto. Okay. Og derefter fik lov til at starte lærer. Hvordan fandt du ud af, hvor du gerne ville hen? Mine forældre fik på et daværende tidspunkt repareret deres bil der, og det jeg har egentlig hørt meget godt om det, så det ville jeg da også prøve, så jeg kunne komme derop. Mm. Så det, hvordan var det så at komme hen på et værksted? Jamen, det var da dejligt, og der var mange nye ting lige pludselig, og der skete jo lige pludselig rigtig meget rundt om. Det hele blev lidt til virkelighed. Jeg kan forestille mig sådan noget med mekanik, altså der er kommet alt det der digitale, det ved jeg, om I havde på i landbruget. Jo, der er også noget, men det eskalerede meget siden da. Det var selvfølgelig en ny verden, for det havde jeg ikke været vant til forinden. Mm. Men den stod heldigvis rimelig åben for mig, og jeg synes egentlig, det gik rimelig hurtigt med at komme så småt ind i det. Mm-hmm. Så du var i lære, og hvad tager det i alt at blive mekaniker? Det tager 4,5 år.
4,5 år? Ja. Ja. Og det, der var jeg altid i stedet der. Mm-hmm. Jeg tror også, du på det tidspunkt også købte hus, ikke? Jo, det gjorde jeg. Jeg købte et hus ude i Udby. Det gjorde jeg som 19-årig. Og så må vi lige høre, hvordan du fik penge til det. Jamen, det var sådan set også sparet sammen til igennem læretiden. Der var nok også blevet lavet et par biler i nye nader. Mm. Så jeg købte mig et hus derude og begyndte at sætte det i stand. At sætte det i stand, det er jo både noget med at mure og... Der er jo lidt forskelligt, men der er heldigvis nogle kammerater, der havde lidt dårlige biler. Så det, det kunne hjælpe lidt på det. Ja. Men det var også et faldfærdigt hus på daværende tidspunkt. Ja. Men det blev bygget godt nok over en årrække. Det tog noget tid. Men det blev færdigt, og er nu også solgt igen. Vidste du på det tidspunkt, at det var sådan en slags opsparing? Ja, det vidste jeg godt, fordi at det lå lidt for tæt på naboerne. Jeg har brug for lidt mere alboplads. Og det var ikke... Det var ikke det, der var min store drøm, men det var sjovt for mig at prøve, og sundt at prøve hele processen i det. Mm. Så det skulle jeg for at bygge det og sætte det i stand, og så få det solgt igen, og så finde det rette. Og det er så det, vi sidder i her? Ja, det er det. Og det er så det her, som har den skønneste udsigt til vandet, og som du siger, du har brug for plads omkring dig. Ja. Det er helt ned for enden af vejen. Ja, det må man sige, jeg har fået i hvert fald. Ja. Der er dejligt med plads rundt om, og der er fredeligt, og jeg sender ikke nogen med støj, og det ligger helt perfekt for mig. Ja, fordi du har jo simpelthen valgt at lave autoværksted her langt, langt ude på landet. Ja, simpelthen. Ja. Simpelthen. Og det er selvfølgelig også, det er selvfølgelig også været lidt et sats. Men det, altså, kan man holde et godt omdømme, og så tror jeg egentlig ikke, det skulle være det store problem med at få... hed folk lidt ude, selvom det ligger lidt afsidigt. Mm-hmm. Det her sted, er det sådan et, du har haft øje på i lang tid, eller hvordan kom det? Nej, det er det sådan set ikke. Jeg kiggede efter et sted lignende, men troede på daværende tidspunkt ikke, at jeg havde mulighed for at købe en ejendom som denne. For at jeg nåede at købe den her, mens jeg stod i lære også. Mm-hmm. Og mens jeg havde den anden ejendom i Udby. Okay. Så jeg troede egentlig ikke, jeg havde mulighed, så jeg havde ikke tog at kigge ret meget efter det og sætte forhåbningerne for højt. Men det viste sig, samme uge som jeg var ved at afslutte min uddannelse og skulle til svendeprøve, var huset her til salg, og ejeren var ved at skulle af med det nu og her. Så det blev lidt hektisk det hele, og en svendeprøve samtidig og ud at handle ejendom. Men det lykkedes, og det hele kom i hus. Det er noget med at have nerverne på i ro. Ja, prøv lidt at tage lidt chancer i ny og næ. Ja. Ja, fordi det at springe ud med en stor ejendom og et autoværksted, og du er kun 25 år. Ja. Ja. Der skulle ske noget, der har jeg ikke tid til at sidde stille. Så prøv at fortælle om virksomheden her nu, som jo så har været i gang i halvanden års tid. Ja, halvanden år nu, siger jeg. Ja. Mm-hmm. Jamen... Det har jo hele tiden været en stor drøm, og især da ejendommen kom i hus, jamen så skulle der ske noget. Og så var det bare med at se at få bygget det værksted, så vi kunne komme i gang. Der var ikke noget værksted? Der var ikke noget værksted, nej. Der har været landbruger, men for 35 år siden. Okay. Var der en stald? Er det det, I har... Ja, der var en gammel stald, og det er den, der sådan set er blevet jævnet, og så er der blevet bygget op. Med dine egne hænder? Ja, sådan set mere eller mindre. Der har været lidt håndværker på også. Men jo, til at starte med, har jeg selv gået og bygget. Mm-hmm. Det er jo også en del af at få det hele til at hænge sammen. Ja. Og det med grav eller med lift, eller hvad det, skal der til? Det er med lifte. Ja. Ja, så der er fire lifte derude nu. Mm-hmm. Og så vi går to mand. Fire lifte, to mand. Altså, du starter ikke også op med bare at være dig selv? Nej, jeg nåede lige at gå to måneder selv, og så ansatte jeg en tidligere kollega. Okay. Ja. Hvordan får du kunder sådan her langt ude på landet? Jamen, jeg havde jo lidt kundekartotek inden jeg gik i gang, og lavede lidt biler for forskellige folk, og havde selvfølgelig også lidt folk, jeg trak med mig fra min tidligere arbejdsplads. Og så er det jo egentlig bare lidt at tro på det, og...
Jeg vidste, at jeg kunne levere et håndværk og en service. Og jeg kunne samtidig holde priserne lidt nede, i og med at mine udgifter de er lavere, når jeg har den placering, som jeg nu har. Du nævnte lidt tidligere også, det var det der med det gode omdømme. Altså ja. det er den bedste reklame. Det synes jeg, og især sådan et sted som Møn, der kommer ikke udenom folk, de snakker, og det kommer rundt. Mm. Og der på nuværende tidspunkt har der ikke været lavet en annonce for værkstedet endnu. Men vi har masser at lave, så det er rigtig dejligt. Nu ved jeg ikke, om man kunne se, da vi stod med overrækkelsen af stafetten, at der stod, det var biler af enhver art, eller ja. Alle mærker. Ja. Det kræver da noget, ikke? Det kræver meget, men det var jeg så også vant til for min tidligere arbejdsplads. Og det, jeg har ikke lyst til at kunne skulle holde mig på et mærke. Vi vil gerne tage imod det hele. Ja. Hvad er det sjoveste at gå i gang med? Ja, der er meget, altså jeg interesserer mig selv meget for den elektriske del, altså fejlfinding. Så problembiler vil jeg meget gerne tage imod. Mm-hmm. Når du siger fejlfinding, det er ikke noget med, at man sætter et apparat på også, ja, ikke? Det gør man. Men det er lidt mere avanceret fejlfinding, end bare kun lige at have computeren på. Uh-huh. Det er den del, jeg går meget ind for. Og jeg er sådan set også uddannet til det. Uh-huh. Efter jeg afsluttede min uddannelse i Nykøbing, startede jeg som diagnostekniker, hedder det, i Viborg. Okay. Og har afsluttet den også. Og det er kun udelukkende avanceret fejlfinding. Som du sagde, så er der en rivende udvikling inden for det digitale på biler. Ja. Og de bliver vel også selvkørende her lige om lidt. Og højst sandsynligt, ja. De forsøger i hvert fald en hel masse. Ja. Så det er vel noget med videreuddannelse? Jamen, der skal jeg hele tiden uddannelse til, for at kunne være opdateret. Og det er flere gange om året. Og det er simpelthen en nødvendighed. Okay. Der kommer nye tiltag hele tiden. Og altså, jeg besluttede til at starte med, at når jeg skulle sætte det her i gang, så ville jeg også gå ind med alt, hvad jeg kan på det. Så vil vi også prøve at være med på det hele. Så der skal ikke være så mange begrænsninger, så der skal noget skoleforløb til. Mm-hmm. Og det er egentlig også rart at blive opdateret på alle de nye ting og se, hvad der kommer af nye tiltag. Ja. Så de helt dyre, store biler, der, som har simpelthen så meget avanceret udstyr, kan du også klare dem? Ja, det... Vi har i hvert fald ikke haft nogen, vi må opgive endnu. Okay. Så det holder vi da os ved indtil videre. Ja. Der er kommet mange forskellige igennem. Mm-hmm. Så det kan være alt fra en helt lille billig Chevrolet til en Ferrari, der har været igennem her. Okay. Så jamen, du siger også, at du startede op med fire. Der er fire lifte, så ja. der er plads til nogle biler. Jamen det er der, men det er også en nødvendighed. Mm. Vi skal i hvert fald have fire lige for at kunne få hverdagen til at hænge sammen. Nu er du 25 og har så en ansat allerede. Ja. Det er vel også lidt af et ansvar. Jamen det er det, men det viste sig heldigvis hurtigt, at der kom for meget arbejde til, at jeg selv kunne klare det. Mm-hmm. Og det er jo også, det er noget sjovere at have en at gå sammen med. Og have en og også at lige snakke problemerne igennem sammen med. Men der kan også være nogle forskellige dårlige bevægelser i løbet af dagen, hvor det er bedre at være to. Mm. Så det lå meget naturligt i kortene, at der skulle i hvert fald en mere med. Men du skal så også sørge for, at der er til en løn, ikke? Jo, det skal der. Ja, eller til to. det skulle gerne være til to, ja. Ja. Så skal vi også lige høre lidt om, nu sidder vi inde i de her meget fine stuer. Det ser så nyrenoveret ud, det er det også, ikke? Jo, det er det. Det er forholdsvis nyt, det herinde. Hvor lang tid har det taget at lave det her? Jamen, det har taget ja, et halvt års tid i hvert fald. Nå, ikke flere år? Nej, dog ikke. Dog ikke. Men det var værkstedet, der havde først prioritet, som skulle på benene først. Og se fornuftigt ud, inden jeg gjorde yderligere. Ja. Så da det fungerede derude, så kunne der godt bruges lidt energi herinde. Og så... Er du heller ikke alene? Det må vi også lige høre lidt om. Nej, det er rigtigt. Jamen, jeg har en kæreste, eller en kommende kone, ja. Der skal giftes til sommer. Skal det være her? Ja, det er planen, det skal være ud i haven. Ja. Det skal være et lille, lille stille og roligt bryllup. Ja.
med godt vejr og forhåbentlig godt vejr. Med vandet i baggrunden. Ja, ja, det vil være dejligt. Det er jo aldrig helt til at vide, hvordan vejrudsigten den lyder. Lad os krydse fingre. Ja. Lad os høre, hvordan har du mødt din kæreste, din kommende kone? Jamen det gjorde jeg sådan set sammen igennem et bekendt, en kammerat her også, for øen af. Og det var egentlig det, jeg mødte hende. Og så hun er fra Møn? Hun er fra Møn også, ja. Ja. Nu har jeg jo interviewet en hel del ældre mennesker, ja. Både kvinder og mænd, og de mødtes, de er ofte, er mange af dem mødtes på Skansen, som det var helt i sin tid. Hvor mødes man hen i dag? Jeg har ikke været typen, der har været meget ude på den måde. Det har jeg ikke rigtig altid kunne finde tid til. Så det var egentlig bare til noget, jeg tror endda, det var til noget børnefødselsdag, vi mødtes første gang. Og så kom det lige meget naturligt derefter. Så som ung på Møen, du har ikke savnet noget sådan mødested? Nej, det synes jeg ikke. Der ligger jo på forskellige steder i Stege. Så nej, det synes jeg ikke. Mm. Ikke til mit behov i hvert fald. Og der var heller ingen tvivl om, at du skulle blive på Møen? Nej, det har faldet mig meget naturligt. Jeg skulle ikke væk herfra. Det var her, jeg følte mig hjemme i hvert fald. Og alle jer tre børn, I bor stadigvæk på Møen? Ja. Ja, der er ikke nogen, der har tur at flyve længere væk fra faden. Eller valgt det simpelthen at være... Nej, det er et valg. Ja. Vi er ikke glade for at være her, og kender meget til øen, selvfølgelig. Ja. Så hvad er omkredsen fra dit barndomshjem, hvor I alle sammen så er? Jo, det er en radius af 5 kilometer. Ja. Så der er heller ikke så langt til aftensmaden, hvis det bliver en sen fyraften. Ja. Heldigvis. Så og din kone, kommende kone, hvad med arbejde, hvordan klarer hun det? Jamen hun pendler til København, som det ser ud lige nu. Mm-hmm. Og det hun er først lige flyttet herned her for årsskiftet permanent. Og ellers har boet i København forinden. På grund af uddannelse. Ja, på grund af uddannelse og arbejde. Ja. Men hun måtte rykke med sig. Så hun flyttede fra nytår, og jeg flyttede hun med herned og pendler nu. Ja, fordi det er jo en udfordring for mange, altså hvordan med at arbejde, ikke? Nu har du så simpelthen skabt en arbejdsplads her. Ja, jeg har skabt en arbejdsplads her og låst mig lidt her til den her del af øen. Mm. Og det havde jeg ikke nogen planer om at skulle væk fra. Og hun er jo opvokset på Møn og vil også gerne tilbage igen. Hun havde ikke nogen store drømme om at blive det endnu. Mm. Det kan være, at hun bliver ansat i firmaet, måske. Det kunne godt være, at der var en kontortjans. Det er ikke helt usandsynligt. Ja, fordi som selvstændig, der ligger jo mange opgaver. Det er jo ikke bare at lave biler. Nej, det er det langt fra. Det er det langt fra, og der er meget administrativt i det. Og der var nok også mere, end jeg havde regnet med lige til at starte med. Mm. Men det synes jeg egentlig, vi er nogenlunde med. Der er mange timer i det, og man skal ikke tro, det er et 8-4 job. Så hvis man sådan procentvis, hvor meget tiden tror du skal bruge på det administrative? Det er, altså jeg regner ikke mig selv for mere end en halv mand på værkstedet. Okay. Der er meget, både I selvfølgelig at holde styr på regnskaben, der skal skrives regninger, og de skulle helst ligge med, når bilerne står klar. Og der skal betales regninger, og der skal selvfølgelig sørges for lønning og hele den del, så der er mere i det end lige som så. Mm. Har det overrasket dig? Det havde det nok lidt. Jeg havde troet, at jeg kunne være mere på værkstedet selv, end jeg egentlig kan. Ja. Og selvfølgelig, nu er det stadigvæk forholdsvis nyt. Og i opstartsfasen var der rigtig meget administrativt. Mm. Mm. Ja, masser af godkendelser og sådan noget. Ja, lige nøjagtigt. Og held i uheld kom jeg til skade kort tid efter, jeg var startet op med min arm. Men det gjorde så, at så fik jeg brugt noget tid på den del, som jeg nok ellers kunne have været tilbøjelig til at få lagt lidt bag mig. Mm. Så jeg sørger for at få det med også fra starten af. Ja. Nu sagde du, det er ikke et 8-4 job. Hvad hedder det så? Ja, men det er nok 6,5-7 til det samme om aftenen. Så 12 timer, 5 dage om ugen, eller? Ja, 6-7 dage. Det er lidt med forskel. Det er selvfølgelig efter, hvor travlt der er.
Jeg prøver også på at skelne lidt imellem det, og det er også lidt, når virksomheden ligger på matriklen, så at skelne lidt mellem virksomhed og privatliv, og det har været lidt en udfordring for mig. Jeg har været lidt tilbøjelig til at sagtens kunne bruge min weekend og aften i værkstedet også. Mm. Så det er lidt det, hvor jeg skal prøve at finde min begrænsning. Ja. Men der kan nemt bruge 12 timer på en dag derude. Og det kan nok også være lavt sat nogle dage. Men det er lidt med forskel. Så hvis jeg så spørger dig, hvad er din hobby? Jamen, det er der ingen tvivl om, det er biler. Mm. Og det er nok lidt ældre biler. Mm-hmm. Jeg har selv amerikanerbiler, så der ligger lidt hobby i den. Ja. Ja, fordi nu skal du jo altså ikke køre for at komme på arbejde, så hvornår kommer du ud og køre? Nej, men det er jo mest af alt kun om aftenen eller de weekender, hvor der ikke er arbejde. Ellers så får min egen bil ikke rullet ret mange kilometer. Nej. Så amerikanerbiler, altså... Ja, jeg har en gammel Ford Mustang. Mm-hmm. Og det er en bil, der er 50 år gammel, så der går mange timer på den. Der kan jeg stort set gå i stykker, jeg står stille, så der er... Der er hele tiden noget at lave på sådan en. Ja. Så der er lidt at skrue på om vinteraftenerne på den, og så kan den køre på tur om sommeren. Så Anders, den der bil, som du købte som 16-årig, hvad var det egentlig for en? Det var en lille Peugeot 106, hed den. Har du stadigvæk den? Nej, det har jeg ikke. Den måtte videre. Ja. Det var et led i det der med at få tjent nogle penge. Ja, det var det. Der var lavet et forsøg med den, og så skulle den videre. Så skulle der en ny ind. Anders, det er imponerende, som du har fuld gang i det hele. Du skal også have stafet givet videre. Hvem skal den så videre til? Jamen, den skal videre til René Carstensen, murermester. Og det skal den, fordi at han har en spændende virksomhed, der er meget gang i. Og jeg har haft René ud og lave en del ting for mig. Og det har blandt andet været med herinde i huset. Så derfor synes jeg, at den skal videre til ham. Anders, du skal have held og lykke med dit liv her og din virksomhed. Tak fordi du ville være med. Mange tak. Tak fordi jeg måtte være med.